du så fra Tesla, og vi fra YouTube. Han mistede nærmest over 10 skam 4 kort, gennemkuglede den nærmest over en stue, og derfor har han klart 17% af 10, og opgivet hurtigt at reservere en halv gang, og en livstid over 100. Hør, hvis det ikke kan vise. Der vil være så mange, mange mennesker, der har interesse i de mesterskaber der. Det bliver en fantastisk weekend. Så vil adgangen for resten af de europæiske lande også være utrolig nem, fordi at flyforbindelse til København, det er til at forholde sig til. Vi skal have uddelt medaljer til drengene her. De kan i hvert fald ikke forvente, at ved EM i 2020 i Danmark, at man kan gøre helt som man gør i Portugal. At de har en hal, hvor jeg tror, der er begrænsning på ca. 2.500 tilskuere. Det ville aldrig gå i Danmark. Tillykke til jer. Det er til drenge af 2. division. Jeg blev også selv en lille smule forvirret, da jeg lige hurtigt kiggede ned og så Stevens på andenpladsen og Flemming på tredjepladsen. Men det var bare lige for at skære det helt ud i pap. Og måske med vores speak på, men der har jo kørt andre konkurrencer i dag, også i B-rækkerne. Og forskellen på A- og B-rækken, det er, hvad der er tilladt at springe. De imponerer gang på gang. Hvem sådan et sted som Brejning går, kommer de ikke til at kunne tiltrække nogen med deres faciliteter?
De kommer helt sikkert til at kunne tiltrække både gymnaster og instruktører med nogle gode faciliteter. Problemet for dem, det er jo lidt det her med, at hvis du virkelig